Fraggers-drengene er på en ny og næsten umulig mission. Skal vi have skudt over? Nu er det sidste chance. Drengene skal ende som Fraggers i form. Den store fysiske finale er endelig kommet. I dag skal vi have testet drengenes form efter 3 måneders hård intens træning. Nå drenge, så er den store dag kommet. Vi har jo trænet i 3 måneder frem til det her forhindringsløb, så nu glæder jeg mig virkelig til at se, hvordan I klarer det. Føler I friske? Absolut ikke. Jeg har ikke sådan vanvittig god på venstre skulder lige nu. Den driller sådan ret meget. Min skulder, den føles som om den er under brand lige nu, og der er en eller anden, der står bare og hakker knive ind i den. Samtidig med, at jeg er svimmel og utilpas. Det er ikke nogen kombination, man ønsker, når det er, at man står og skal til at ud og løbe et ekstremt løb. Jeg er ikke så frisk. Jeg var skide og drikke lidt i går. Jeg er mega frisk. Hvor har du husket at tage din medicin? Nej, den har jeg sgu glemt at tage med. Nogen har ondt i armen, og nogen har glemt deres astma-medicin, og jeg føler mig sådan lidt malplaceret, fordi jeg fejler sgu ingenting i dag. Jeg har så også glemt at tage min astma-medicin med. Og så har vi jo ikke nogen astma-medicin til lige at komme og redde røven på os. Så det er lidt noget pis. Når jeg kigger på de 5 fraggers, der står foran mig i dag, så ser de ikke umiddelbart klar til den her rute. Ja, jeg håber på, at du har taget din med. Jeg håber på, at du har taget din med. Ja, det. Det bliver en hård dag. Vi starter her i vandkanten, hvorefter vi skal kæmpe os op på Djurslands højeste punkt, som er på toppen af Auri Bavnehøj. Drengene skal ud på en 7 km lang rute, som går meget op og ned. Undervejs er der indlagt forhindringer, så de skal nok blive presset maksimalt. Oven i det har vi 28 grader med fuld sol. Jeg kan da i hvert fald mærke dråberne, der løber ned mellem ballerne hele tiden, så det er pissevarmt. Jeg har fået hjælp til at designe ruten af en tidligere verdensmester i forhindringsløb, så undervejs venter jeg en række forhindringer, så vi skal klare sammen. Let's go! Ja, Jack. Lad os komme i sted! Ja. Fuck, det er der har jo en hel ruten, ikke? Jeg er ikke i min fulde 5 lige nu. Det er helt skidt. Er det skidt? Ja, den er rigtig god. Første 100 meter på stranden, de føles som rent helvede nærmest. Fuck, vi er her alle sammen for dig hele dagen. Jeg kan simpelthen bare mærke allerede fra start af, at der kommer ikke til at være noget som helst løb nærmest. Fuck, er der mig, vi kravler sammen. Den første udfordring, som kommer meget hurtigt, det er, at vi skal under nogle snore ned i sandet. Hey, ned, Benjamin! Er du okay? Nej. Du er ikke okay? Nej. Skal vi have en pause lige hurtigt? Nej. Du kæmper, boykot. Boykot. Den skulder der. Jeg tror sgu ikke, du kan gennemføre det i dag. Jeg trækker boykot ud af løbet, for jeg synes ikke, det er forsvarligt, han skal gennemføre i dag med den skade, han har. Jeg føler, det er mit hold. Det er ligesom mig, der skal være kaptajnen. Man skal gå forrest, når muligt. Og der er sgu ikke så lort, det er det her, der sker. Det gør simpelthen så ondt, at jeg er nødt til at rimelig hurtigere og sige, at det kan jeg altså ikke, selvom jeg gerne vil. Jeg ved, hvor meget han gerne vil det her, og jeg ved, hvor meget han har kæmpet de seneste 3 måneder. Jeg er sgu stolt af dig lige meget, hvad du har hørt. De fleste på holdet, de har et eller andet inde i sig, der lige pludselig bliver rørt. Anders bliver rigtig rørt over det. Er det okay, Anders? Jamen, jeg synes bare, jeg kan bare mærke, det rammer bare mig også, fordi jeg ved bare, hvor meget boykot han har kæmpet for det, og jeg har bare været med på sidelinjen hele vejen, så jeg synes bare, det er fucking hårdt. Vi har ligesom opsat os på, at vi skulle gøre det her som hold, og vi skulle arbejde sammen. Og det er 20% af holdet, det er lige pludselig nødt til at sige fra. Det er ikke det, der skal ske efter 100 meter. Altså, det er ikke den start, vi ønskede. Og det er ikke, i hvert fald ikke det, som vi havde ønsket os til finalen her. Vi skal have alle med! Jeg har 4 fraggers tilbage, så nu skal vi virkelig gennemføre og komme helt til toppen. Jeg kan fandme ikke løbe mere. Så lige tempoet lidt ned. Mine ben de er rigtig hurtige til at syre op, og det er ikke behageligt. Det er rigtig fint, gutter. Vi skal heller ikke bruge for meget energi lige nu. Vi er nede og gå flere gange, og man kan måske tænke, at så er det ikke hårdt, men det er det faktisk. Det går opad, og det er banevarmt, så det er stadigvæk en hård tur vi er. Det er okay, vi er nede og gå, men det skal stadigvæk være hårdt. Så snart vi kan løbe, så gør vi det. Benjamin han er jo ekstremt presset under det her løb her, og jeg må erkende, at jeg får en smule ondt af ham. Bliv mere åben her tur. Det er en fornøjelse at se det her. Men vi skal hele holdet med. Vi har mistet en mand. Det er godt, Tjur. Det er rigtig godt kæmpet. Det er rigtig dejligt at se, at Frenkler han udvikler sig som person, og han nu er god til at være på et hold. Han er ikke den ene spænder længere, han er god til at støtte de andre. De sidste 3 måneder de har været super, super hyggelige.
og super hårde. Det har været ekstremt hårdt, og det har været ekstremt sjovt. Jeg synes, jeg har været bedre til at ligesom være der for de andre gutter. Jeg har haft lidt mere overskud til at gøre tingene grundigt og ordentligt. Alle de mål, jeg har haft, dem har jeg fuldført i den her sæson. Og alt det, jeg har haft brug for at bevise over for mig selv og andre, har jeg også noget. Altså, jeg har bevist alt det, jeg skulle og mere til. Så det er jeg super taknemmelig for. Jeg skal til at uddanne mig som kloakmester. Så må vi jo se, hvordan det går. Det glæder jeg mig helt vildt meget til. Og så håber jeg, at det er lige noget for mig, at jeg også bliver. Fordi nu vil jeg gerne bare have en uddannelse og så bare leve livet. Du har fandme sagt gået. Det er det her, jeg vil se, gutter. Sammenhold. Jeg synes, det er helt forfærdeligt, så hårdt det er. Hej. Det er spændende, det der. Det må du gerne fortsætte. Ah. Stærk. Jeg er flere gange rigtig tæt på at give op på løbet. Hvordan synes I, det går, drenge? Det går ikke særlig godt. Slid sig over på indlårene og syre i benene. Men så kommer jeg i tanke om, hvorfor gør vi det her? Hvad har jeg kæmpet op for? Jeg er så glad for, at vi gør det her efter militærtræning. Fordi du har lært at presse dig selv? Jeg har lært at presse mig selv mere, end jeg troede. Ja, man kan typisk lidt mere, end man lige tror. Jeg ser ikke en grund til, at jeg skal bakke ud, når jeg har kæmpet i 3 måneder for at opnå det her. Jeg kommer så langt, jeg kan i dag. Fuck, om jeg har ondt i benene. Nu er det en ny dag. Jeg står her sammen med nogle af de bedste mennesker, jeg har lært at kende. Nogle af dem, der har hjulpet mig igennem den største vending i mit liv. Så skal jeg fandme også vise, at jeg er der til enden. Vi gør det også for boykot, som har det rigtig svært. Vi kommer til en lang strækning. Er vi klar til at få lidt tempo på? Der har jeg brug for at sige til mig selv, at jamen, du kan godt det her. Så jeg vælger at sætte i sprint og give alt, hvad jeg kan. Hvad helvede foregår der? Og der stopper. Nu er vi ved at være færdige med Fragas i form, og jeg er super stolt omkring de ting, jeg har formået at opnå. Jeg har rigtig mange gange i løbet af den her sæson været presset til de aller yderste grænser. Han gør det fandme. Hvor er det vildt! Personligt selv, der har jeg udviklet mig mest i hjemmeværnstræning. Det har fået mig til at vide, at jeg kan meget mere, end jeg selv tror. Og det er noget af det, jeg har taget med mig, og som har hjulpet mig rigtig meget. Jeg føler selv, at jeg er kommet i noget bedre form, end jeg var for 3 måneder siden. Og det gælder også på serveren. Jeg er blevet meget bedre til at holde fokus. Jeg synes, at jeg har opnået mine mål med at blive meget mere selvsikker og være klar til at starte på uddannelse rigtig meget. Og jeg er helt sikker på, at de sidste 3 måneder har skubbet mig rigtig godt i gang med at kunne få en masse nye venner og gode kendskaber. Hvad skal vi her? Skal vi over? Nu er vi nået til rutens anden forhindring, hvor drengene skal hen over det her bjerg stablet af dæk. Henover! Henover! Ned på den anden side. Der skal vi kravle over sådan nogle dæk, der er samlet med nogle brædder og noget. Ja, jeg ved ikke, det var sådan et eller andet København. Skal jeg kravle over, så tage imod over på den anden side? Ja, tak. Og pas på, at du hopper ned. Brug alle dækkene, Benjamin. Jamen, den her plade her, den er ikke så stabil ved. Den er lidt spooky-dooky, den der. Jeg kan ikke lide den. Den kan jeg ikke lide. Det er mit hoved. Benjamin, han er rigtig presset op på de dæk her. Han føler, at det er ustabilt, og han falder igennem. Sæt det her, så har du faktisk 3 trin ned. Jeg skal ikke røre ved den der træplade der. Det kan jeg ikke. Okay. Det er mit hoved. Jeg prøver ligesom at hjælpe ham og sige, hvor han kan sætte sin fod, og så er han på vej ned. Men han er bare tøsende opstået. Han sådan, jamen det kan jeg godt se, og det behøver du ikke sige, og du kan have telefonen hernede på. Jamen jeg kan godt se det, Frank. Du behøver ikke. Jeg har den her. Og jeg prøver bare at være der for en holdkammerat. Jeg prøver bare at hjælpe ham der, hvor jeg kan. Men det får jeg ikke lov til. Er I andre med? Ja. Kan du lige stå lidt til Anders, fordi den rykkes rigtig meget. Det kan jeg ikke lide. Jeg kan udmærket godt forstå, at han er presset. Det er også okay at være presset, men man skal også tage imod den hjælp, man kan få, synes jeg. Og ellers så kan man godt sige det på en pænere måde, end at bare virke mega tøs og sur. Stærkt! Godt. Videre! Tak! Sygt, gutter. Ja. Godt arbejde, drenge! Kan I se de 4 traktordæk der? Ja. Dem skal vi have flyttet på. Der kunne vi rigtig godt have brugt boykot. Fordi boykot er jo en stor, stærk fyr, og han kan jo løfte ekstremt mange kilo. Det er helt vanvittigt. Har I begge 2 sat? Ja. Men vi har jo desværre ikke vores leder, så vi 4 mand prøver at tage fat her. Ui. Skal vi komme over og hjælpe dig? Ned over den her. Den er over nu. Der er 3 dæk mere. Kom.
Så hen på næste, så kan I støtte den der. Stærkt arbejde. De to første, dem klarede vi faktisk meget godt. De bliver tungere og tungere, gutter. Men sådan en tredje, der kunne jeg godt mærke, at den var noget tungere end de andre. Det her, det blev vi nødt til at hjælpe hinanden med. Ja. Så der var lige med at arbejde lidt mere sammen. Alle fire. Find måde. Det ser godt ud, drenge. Og så kig derfor, drengene her. Vi er tæt på nu. Se om vi kan få den smidt henover. Jeg synes, vi klarer det fint med at snakke med hinanden og hjælpe hinanden med de forskellige ting. Stærk samarbejde. Dog mangler vi Boykot. Ja, Boykot, det er jo hans stærke side her. Vi har ham i hjertet, drenge. Og snart den er smidt. Vi er færdige. Kom, vi skal løbe videre. Jeg kan godt mærke, at min form den er blevet god, fordi jeg kan godt mærke, at jeg ikke er så presset. Et af mine mål, det var jo at blive stærkere, og det føler jeg, at jeg har opnået nu, og det synes jeg, det er super fedt at have den følelse. Jeg kan godt mærke, at jeg har fået bedre selvtillid her efter forløbet. Det kan jeg godt bruge videre i livet. Den udfordring, der har lært mig mest her på den her sæson, det var, at vi var ude og dykke med hajer. Jeg har lært ved at trække vejret, som det er, jeg kan bruge til min koncentration, både når det er, at jeg er i skole, men også når det er, at jeg sidder foran en skærm og spiller computer. Pust ud. Jeg kan godt mærke på min egen CS-niveau, at det er blevet lidt højere, end da vi startede. Og det synes jeg også, det er mega fedt at vide, at jeg faktisk har forbedret mig her i sæsonen. Min plan her efter projektet, det er at fortsætte min træning. Også på samme tid finde tid til at spille computer. Det er toppen lige deroppe, gutter. Vi er snart i mål. Vi er ved at nå toppen, og jeg kan godt mærke på drengene, at de er ved at være udmattet. Lige lidt endnu, Benjamin. Din krop kan meget mere end din hoved, det tror jeg lige nu. Op til højre her. Yep. Så I kan nok se, at det begynder at gå opad. Jeg kan spotte, der står et eller andet oppe på toppen. Jeg kan se Boykot. Jeg kan se kaptajnen. Vi er der snart. Og det giver bare en det ekstra motivation til, at nu skal vi derop. Se, det er motivationen, der vil noget. Jeg bliver bare glad, altså. Hvad siger I, gutter? Skal vi lige give den det sidste gas her lige her på bakken? 100. Altså, jeg er klar. Fuld skrue. Jeg er super stolt af, at Boykot han er her, og at Boykot har ventet på os. Fuld fart! Så er der kraftedeme med spurt for alle pengene. Hold da helt kæft. Det er en fornøjelse at se. Det har været pishårdt for dem, det er jeg helt sikker på. Men de kæmper røven ud af bukserne. Kom så, Mikkel! 100%! Kom så, Frankler! Det er vildt hårdt. Det er det sidste stykke op mod toppen. Godt kæmpe. Kom så, Anders! Kom så, Anders! Det her det er sindssygt hårdt. Jeg kan mærke, at mine ben er på vej til at syre, men jeg er næsten på toppen, så jeg skal bare kæmpe i. Woo! Hej, kaptajn! Hvad så? Jeg kommer videre og kommer op til toppen, fordi at jeg ved, at vi gør det her som et hold. Djurslands højeste punkt, gutter! Frækkers! Det er super rart at være på toppen og vide, at vi har gjort det her sammen. Derovre, der ligger Samsø, hvor vi lærte om gode råvarer. Coachen peger jo lidt rundt omkring, hvor vi har været. Så har vi Grenå derude, hvor vi var i Kattegat-centret og dykket med hajer og fik udfordret vores mod. Så kan jeg bare mærke, at der går en eller anden følelse igennem dem, og vi har egentlig oplevet sindssygt meget. Og derovre ligger Aarhus Lufthavn, hvor vi var i militæret. Jeg bliver jo stolt over de ting, vi har været igennem sammen. Godt klaret i dag, drenge. Tusind tak. Vi havde jo lavet en byttest. Er I spændt på at høre jeres resultat? Ja. Ja. Vi starter med dig, Boykot. Til at starte med, der præsterede du et kondital under 27,1. Og da vi kørte byttesten i sidste uge, fandme godt kæmpet! Der kom du faktisk op og fik et kondital. Tillykke med det, Boykot. 27,1. Du rammer lige grænsen. Kondital, det eksisterer faktisk nu. Altså, jeg ved ikke, om jeg har ligget nede på minus 8, eller om jeg har ligget på 12. Men nu har jeg i hvert fald kondital, vi kan arbejde ud fra. Benjamin, til at starte med havde du et kondital under 27,1. Og den her gang, kom så! Der leverede du et kondital på 28,6. Det er skidestærkt. Woo! Det er fandme i orden. Det er i orden, ja. Det er... Det er at have fået et tal, man kan gå ud fra. Det er helt fantastisk. Jeg er klar, hvor meget du har sprunget. Fra sæson 1 til sæson 2 her. Jeg kan se,
første gang i mange år, at der sker en ændring i mit liv. Jeg kan se, at kiloene de falder. Jeg har nydet helt vildt meget, at jeg har fået lov til at få den her mulighed. Fordi jeg har været så usikker på mig selv og på alting. Og det har bare ændret sig fucking meget for mig. Mit humør er bedre, end det nogensinde har været. Så det er bare helt vildt, hvor meget det har gjort for mig. Tusind tak. Det er sgu også, der takker. Det er det, helt sikkert. Det er fandme godt kæmpet, Benjamin. Anders, ja. Til at starte med lå dit kondital på 36,7. Og det er i kategorien meget lav. Kom så! Og nu er den på 42,4, og du har faktisk rykket en kategori op i lav. Det er skide stærkt! Det her det fortæller mig meget om, at jeg kan meget mere, end jeg går og tror. Også fordi, at hvis man bliver presset nok til ting, og man har de rigtige mennesker omkring sig, så kan man meget mere, og det har jeg fundet ud af ved at være med i Fraggers i form. Mikkel! Ja? Til at starte med havde du et kondital på 41,1. Og sidst vi testede dig... Hvad så? Mikkel, 100%! Leverede du et kondital på 52, og det betyder, at du ligger i kategorien høj nu. Så nu er du blevet en fragger i topform. Skide godt! Jeg synes, det er en mega fed følelse at stå med her i slutningen af projektet, og at jeg kan sige, at jeg er en fragger i topform. Fringler, ja? Til at starte med lå dit kondital på 37,5, og du er eddermame en højdespringer. Hold da, fortsat! Fordi du har bevæget dig fra et kondital på 37,5 til 64,2, så du går fra meget lav til middel. Hold da kæft! Det er sæt, der var en skuff der! Nå. Det er alligevel overrasket over. Det er eddermame med et højt spring. Jeg har fundet ud af, at jeg har en rigtig, rigtig stærk side, hvis der er noget, jeg vil nok. Jeg har fundet ud af, at jeg kan meget mere, end jeg selv tror. Det er højt springet i den her sæson. Yeah. Det må man skulle sige. Og så har jeg fundet ud af, at salat det smager faktisk ikke helt så skidt, som jeg troede engang. Efter dagens indsats, så synes jeg faktisk godt, at vi kan begynde at kalde os Fraggers i form. Og så skal vi så se, om det er noget, vi kan tage med ind på serveren, når vi skal spille Counter-Strike-finalen næste gang. Den fysiske finale er nu slut, og nu mangler vi bare CS-finalen, og så er vi altså i mål. Jeg tror, jeg kan snakke for hele holdet, at vi føler os mere klar end nogensinde til den her finale her. Stemningen den er intens. Hvordan skete det? Mit hoved det kogte totalt over.